Velkommen til Mental Ro på under 5 minutter. Du har allerede et headset i ørerne, og du skal placere dig et sted, hvor du kan være uforstyrret de næste 5 minutter. Du kan stå op, du kan sidde ned, du kan ligge. Det er op til dig. Nu finder du 3 punkter, som du skal fokusere på det næste stykke tid. Du finder et punkt lige frem foran dig, et punkt til højre og et punkt til venstre. Når du har besluttet dig for, hvilke 3 punkter du har valgt, går vi i gang. Start med at kigge lige frem på det punkt, du har valgt. Og bare fokuser på det, der er foran dig. Det kan være, det er en dør. Den er måske ro eller glat. Der er måske et hul på eller noget andet, du kan registrere og lægge mærke til. Og ellers bare kig lige frem og ved, at de næste par minutter er din tid, hvor at du nulstiller din hjerne, så der kommer lidt mere ro. Så finder du punktet til højre for dig, drejer hovedet og kigger til højre på det punkt, du har valgt. Igen registrerer du bare, hvad du ser, hvad du oplever, og om det ser ud på en bestemt måde, det du kigger på. Hvis der kommer andre tanker forbi, så går du bare tilbage og kigger på dit punkt til højre og fortæller din hjerne, at lige nu, så kigger jeg kun på det her punkt, som jeg har besluttet mig for at kigge på. Så kigger du til venstre, drejer måske hovedet og registrerer det punkt, der er til venstre for dig, som du har valgt. Igen, hvis der kommer andre tanker ind, så lader du dem bare passere, og måske fortæller din hjerne, at lige nu, der kigger du til venstre på det punkt, som du har valgt, du vil fokusere din opmærksomhed på lige nu. Du vender fokus over til højre igen, og kigger på dit punkt til højre. Igen har du opmærksomhed på, at det bare er punktet til højre, du har fokus på, og alt andet lige nu godt kan vente. Slutter du af nu med at kigge lige frem, og mind dig selv om, at en lille pause hver time eller hver anden time på et par minutter kan gøre underværker for din hjerne, så du får et mentalt pause. Du vender tilbage til dig selv igen, til kroppen, og gør dig klar til at lige bevæge kroppen lidt. Og husk på, at når du rejser dig op, eller bevæger dig hen til der, hvor du kom fra lige før, så skruer du lige en lille smule ned for tempoet, for at få noget mere ro ind i din krop.